slet ikke hænge på dig. Jeg prøvede Elmar lige rundt om i morges. Det er sådan, at man så også. Hvad? Elmar, han kørte op dem og hurtigt ned ad langsiden. Ja. Det er godt, han var der, men det var så ingenting i svingene. Jeg er syg i hovedet. Jeg har bare ikke noget langsiden. Det er fordi, der gerne. Jeg har sgu da ikke en skyld syg ude, mand. Hvad gjorde du? 4-5 stykker. Ian kom også. Der var en hel række forbi, så til sidst blev det bare noget slotteri. Men det er karten, der afgør lortet, altså. Det er pisse irriterende. Så får man sådan en, hvor man ikke kan på noget. Du tager bare stille og roligt væk ud af svingen. Den skulle jo sidde i vægten, den der. Altså, den skal have 2,5 meter på i go-karten. Ja, den ene skal være i go-karten, ikke? Ja, den ene skal være i karten. Hold ja. Jeg vil gerne lige have, I venter ved jeres kart med jeres fly. Hvad har du på go-karten? Jeg fik bare at vide, at jeg skulle gå med. Ja, jeg vil gerne. Den skal tage alt vægten ud af go-karten. Vi skal have lidt vægten. Du 10 hører til i. Nej, 10 hører til i. Du har 5 med. Så er der ledig på vægten. Det kostede den 13'er der. Man kunne ikke følge med. Hvad? Den 13'er der, den kunne ikke følge med. Jeg kigger mig tilbage en af gangen. Det er dyrt, når det er. Altså. Jeg har kørt. Så tog jeg mig senere og kiggede mig tilbage. What the fuck? Hvor er du fra? Om jeg kunne ikke engang ligge i slæb på noget. Det var helt sindssygt, så stærkt du kom. Der var ikke nogen grund til at ligge og spærre for dig. Det er bare forbi og se, om jeg kunne hænge på. Og lige så snart du lå bag ved ham, så strak du bare væk. Ja. Ja, du arbejder her, ikke? Jo, men i derinde. Det er ham, der tester kartene. Ja, det er snyd. Det er ham, der skruer på dem også, når de lige skal køre lidt hurtigere. Jeg gør det, så de bliver